helt op og ramme ud og flippe, så vi får åbnet op i vores skulderled. Helspark, helt op i bagdelen med den. Klapper lige, du må godt kunne høre det. Kom, vi klapper. Hæp. Fantastisk lyd. Ja, vi tager vores arme ud her. Sidestemmer hele vejen op. Kom, store bevægelser. Vi krydser op. Trækker os op med armene. Hæp, hop. Sæt gadevangeligt, hvor vi bruger armene. De sætter lidt af. Vi skal ikke helt op, stille og roligt fremad. I ved godt, vi sidestemmer som keeper. Kom, så langt vi er på den. Gør den samme igen. Kom, op og krydse. Hæp. Brug armene. Brug modsat ben. Kom en tur mere. Der. Foran bagved. Drejer i hoften. Kom. Små hurtigt. Trommestikker, der kører. Yes. Der kører vi ud igen. Ligesom vi havde den forlæns. Nu kører vi bare baglæns. Og sørg for, når I krydser ind imellem hinanden, lige kigger over skulderen. Vi kører lige. Kom. Helt nedtryk. Små hurtigt. Trommestikker. Bum, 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 bum. Vi kører. Kom. Yes.